Hvad for nogle forskellige type venner har du? Det viser sig, at du har fire forskellige type venner. Alle kan inddele sine venner i disse fire grupper. Først har du dine bedste venner. De allertætteste venner. Dem, du kan snakke med om alt og ingenting. Hvis der er sket noget vildt i dit liv, er det de første, du fortæller dig til. For at finde ud af, om en ven er i den her kategori, så kan du spørge dig selv, om du regner med at skulle holde en tale til hans eller hendes bryllup. De her bedste venner har du omkring fem af. Så hvilke fem er dine bedste venner? Måske har du endda endnu flere end fem bedste venner. Her på Sindssygt Spændende bruges altid på at lave videoer, så der er slet ikke tid til at have venner. Så du bruger cirka halvdelen af din sociale tid på de her fem venner. Og hvis du så har en kæreste, så ryger det her tal ned på tre bedste venner plus din kæreste. Din kæreste tager altså dobbelt tid. I næste lag har du 10 venner. De her venner er de rigtig gode venner. Dem, som du tit hænger ud med. Det er 10 venner, det altid er sjovt at feste med. Du bliver med sikkerhed inviteret med til deres fødselsdag. Men når der sker noget vildt i deres liv, hører du det ofte fra andre venner. De her venner bruger du cirka en fjerdedel af din sociale tid med. De næste 35 venner er venner, du stadig vil sige hej til på gaden, hvis du mødte dem tilfældigt, måske. Det vil ikke være pinligt, men I vil have en del catching up to do, og måske ville det ende med, at I lavede en halvhjertet aftale om, at vi må også se snart. Sidste gang I snakkede var til en stor fest, hvor I talte lidt om, hvor mange penge vi egentlig bruger på alkohol her i Danmark. Det er et svært og meget akavet valg, når du skal beslutte, om den her person skal med til din housewarming på fredag. Det vil sikkert være nice at have vennen med, men så stor er din lejlighed heller ikke, og du har allerede inviteret 40 mennesker. Men hvad nu, hvis nogle af dine bedste venner ikke kan? Så kunne det være meget nice at have den her person med i stedet for. Men kan du så ikke bare vente nogle dage med at invitere den her person på Facebook? Så ved personen jo allerede godt, at du inviterer den her person bagefter alle de andre. Lidt problem. De sidste 80-100 venner er folk, du engang har været gode venner med, eller som du engang gennem arbejdet eller på din uddannelse har set meget til. Det er mere bekendte end egentlige venner, men I er stadig venner på Facebook. Alt i alt bliver de her fire kategorier til 150 venner, som du skal holde styr på. Mange af de her venner holder du nemt kontakt med gennem Facebook. Og når man tænker på det sådan, at de sociale medier har hjulpet os med at holde kontakt med vores venner, så må det uden tvivl være blevet nemmere at holde kontakt med en masse venner. Og på den måde må vi altså have flere venner, end de havde i fortiden. Men kan man overhovedet finde ud af, hvor mange venner folk havde for 1000 år siden? Altså, måske kan vi kigge på William the Conqueror. Da han erobrede England og Wales, så lavede han faktisk en folketælling for at finde ud af, hvad han erobrede. Og siden at England og Wales bestod mest af små landsbyer, hvor alle arbejdede sammen og alle kendte hinanden, så kan man jo faktisk bare kigge på størrelsen af disse landsbyer, og så tælle det som om, at alle er venner. Okay, gennemsnittet er på 150 mennesker per landsby. Mærkeligt. Så for 1000 år siden havde de altså også 150 mennesker som venner. Så det er ikke gjort nogen stor forskel faktisk med Facebook og Instagram. Det er alligevel meget sjovt. Men måske også forventet. Jeg ved ikke, om I føler, at I er blevet mere sociale af sociale medier. Så hvorfor er det, vi ikke kan have flere venner end 150? Det er simpelthen et problem med hjernen. Din hjerne kan simpelthen ikke håndtere flere end 150 mennesker. Der er 150 pladser i hjernen til venner, og det er altså hjernekapacitet, men også tid. Du har simpelthen ikke tid til at bibeholde et meningsfyldt venskab med flere end 150. Alle de her undersøgelser er lavet af Robert Dunbar, hvilket også er derfor, at det her maksimum på 150 venner hedder Dunbar's number. Anyway, hvis du har lyst til at være min ven, så kan du subscribe, og endnu vigtigere, efterlade en kommentar nede under, fordi hvis du efterlader en kommentar, så tænker YouTube, at det må være en god video. Så det er den anbefalet til mange andre, og så videre. Det har i hvert fald været sindssygt spændende.